Go. Hey yo bitches! Det her, det er fucking Mikkel og Mads opgave, så fat det. Filmer vi nu? Ja. Okay, vi har finanspolitiske stridigheder og uafhængighedskrigen. Og det første, vores problemstilling går på, det er, at vi gerne vil have en redegørelse for optakten til uafhængighedskrigen. England, de var hårdt ramt af syvårskrigen, hvad angår deres økonomi, og derfor besluttes det, at amerikanerne også skal beskattes. Og det var selvfølgelig ikke noget, der faldt i særlig god jord i Amerika, fordi det var de ikke vant til. Og det gør så, at englænderne de trækker en masse love ned over amerikanerne, som det er blandt andet sådan en slags toldbarriere, som gør handel med udlandet endnu sværere, end den er i forvejen. Og den lov bliver så taget af programmet sådan rimelig hurtigt på grund af modstand mod den. Og bortset fra toldbarrieren på te, som englænderne beholder. Og så sker der det, at det britiske østindiske kompagni, de har stærke problemer, hvad angår penge. Så englænderne beslutter, at de behøver ikke at bruge den her toldbarriere i Amerika. De bliver fritaget fra tolden. Og det er amerikanerne selvfølgelig rigtig sure over. Og det munder så ud i noget, man kalder The Boston Tea Party, hvor en række frihedssynder i Amerika går ned på havnen i Boston og smider 342 kasser te over bord fra et engelsk skib. Det starter egentlig stort set hele uafhængighedskrigen, fordi at englænderne beslutter sådan en slags belejring af Boston efter det. Og ja, det er, siger man, startskuddet på uafhængighedskrigen. Ja, det var det. Grunden til den engelsk-amerikanske konflikt, den blev faktisk skabt på grund af nogle finanspolitiske tiltag, som at englænderne de tog hen over hovedet fra amerikanerne. De satte blandt andet told på te, og de satte en masse skatter på hovedet af amerikanerne. Og det blev alt sammen gjort uden over hovedet på amerikanerne. Så det var også en af grundene til, at de blev rigtig sure, og det var faktisk næsten værre end de tiltag, som englænderne kom med. Man kunne så forestille sig, at hvis de havde sættet ned og forhandlet sammen om det, og kommet til enighed med en rimelig god aftale, så ville det amerikanske folk og de amerikanske ledere og lovgivende magter faktisk være mere tilfredse, og amerikanerne ville måske være mere tilbøjelige til at acceptere alle de tiltag. Man kunne også måske vende om at sige, at den her engelsk-amerikanske konflikt og revolutionskrigen faktisk måske var uundgåelig, da både England og amerikanerne havde så store forskellige interesser. Amerikanerne, de ville helst tjene deres egne penge på smuglervarer og te deres egen vej, mens englænderne helst ville have deres varer op, og de ville beskatte dem. Så man kunne godt forestille sig, at det her det faktisk bare var det, der lige udløste den store revolutionerende krig, eller bare optakten til den faktisk. Uafhængighedserklæringen den fik kæmpe stor betydning for amerikanerne. De fik selvfølgelig deres eget land og var derfor ikke længere afhængige af englænderne, og de var ikke tvunget til at vedtage en masse finanspolitiske love, som gjorde livet svært for dem. De kunne helt selv bestemme nu, og var ikke længere under indflydelse fra englænderne. Men det er ikke den eneste måde, som det her har givet sin betydning på. Det har blandt andet også betydet, at nu har man sin egen nationalitet, og det har givet en ny selvopfattelse og en slags identitet, som man ikke havde før.